Er du den leder, du gerne vil være? Er du den leder, dine medarbejdere ønsker, du er? Den vigtigste ressource, du har i din virksomhed, det er menneskene. Menneskene er virksomheden. Derfor skal vi passe rigtig godt på de der mennesker. Og det gælder selvfølgelig både dine kollegaer og dine medarbejdere og dig. Vi skal også passe rigtig godt på dig. Nu er det jo bare nogle gange sådan, at når vi taler om den her slags, så starter det ofte med ledelsen. Så den leder, der kender sig selv, tør stå ved sig selv og være sig selv i al sin ledelse på godt og ondt, og bruge sin helt unikke personlighed, er som regel også den, der får de mest engagerede og motiverede medarbejdere til at udleve og skabe de resultater, der er brug for i virksomheden. Når vi lever ud fra vores passion og vores personlighed og udlever vores drømme, så bliver vi bare en helt anderledes mennesker at være sammen med. Vi får en helt anderledes drivkraft, når vi udlever vores drømme og vores passion. Udlever du din drøm og din passion, eller bruger du vendingen, jeg skal bare lige, og tiden går og går og går. I det her foredrag, der kommer vi til at tale om, hvor stor betydning din personlighed har, og hvorfor den har så stor betydning, sammen med din passion, og hvad det betyder for den drivkraft, som du motiverer og engagerer dine medarbejdere med. Det er det der med til at skabe en menneskefokuseret ledelse, således at hver enkelt individ med deres personlighed og deres passion kan bidrage til de bedst mulige resultater i virksomheden. Medarbejdere er jo kun medarbejdere 18% af tiden, og mennesker 100% af tiden. Er du blevet nysgerrig på det her foredrag, så tag kontakt til mig, eller book det direkte. Jeg hedder Torben Lorentzen fra Passion 360, og jeg glæder mig rigtig meget til at inspirere dig.